Lige nu er vi ombord på en lille bitte robåd, som sejler ud over Øresund. Det er efteråret 1943. Vandet er iskoldt. Tyske projektører fly, der krydser hen over sundet for at eftersøge jøder, der på det her tidspunkt flygter. De her to ikoner, Arne Jacobsen og Poul Henningsen, sidder i den samme lille bitte robåd over sundet på flugt fra nazisterne. PH, han har været alt for rapkæftet. Arne Jacobsen er jøde og religiøs forfulgt, og dermed politisk forfulgt. Og skæbnen vil altså, at de her to sammen med en jødisk kaproer og deres to udkårne krydser sundet. Vi spekulerer selvfølgelig i forestillingen af, hvad var der sket, hvis Arne Jacobsen og PH ikke havde overlevet. Og så fabulerer vi selvfølgelig også over de ca. 65 millioner helt almindelige mennesker, der er på flugt nu. Hvad sker der, hvis ikke de overlever? Er der nogen blandt dem, der er deres PH og Arne Jacobsen, der får lige så stor indflydelse, eller kunne have lige så stor indflydelse på deres land, på fremtiden, som er sendt på flugt, og som muligvis ikke overlever? Når vi snakker moderne danske designikoner, så fylder PH og Arne Jacobsen jo selv sagt virkelig meget herinde på Blocks. Og det gør de jo i de danske hjem, og det gør de også ude i den helt store verden. Så selvfølgelig skal vi lave det i samarbejde med DAC herinde. Og så spiller vi selvfølgelig også ude på båden, ude på Furesøen, ganske som vi plejer. PH offrede rigtig meget for sin kunst. Hvor langt vil du gå? Det er virkelig et godt spørgsmål. Han gik langt. Han gik så langt, som til han jo måtte flygte for at redde sit liv. Mit beskedne bidrag, det er jo ikke andet end et komma i verdenshistorien. Højst et komma i verdenshistorien, men det føles alligevel rimelig voldsomt, men jo intet sammenlignet med ham.